Lige så snart de der piger, de ser mig i fjernsynet, ikke? Alle sammen kommer løbende ordentligt sådan der. Alle shababs, de kommer, lad os danse sådan noget, når man er ude af boosterne og sådan noget, ikke? Alle pigerne kommer, Ibu og sådan noget. Jeg bliver sådan der generet. Men det er lige meget med, jeg siger de der damer, hvad sker der med? Der er noget galt i Danmark, Dybbølmølle maler helt af helvede til. Og Nico, der er blondiner der. Shabab, undskyld, jeg har lige en spørgsmål. Jeg skal nok nå at kigge på dine koder og sådan noget der, undskyld. Har du været i byen? Ja. Hvor har I været henne? Vi var hos Simons. På Simons? Hvem er han? Hvad? Var han god? Vi var bare inde på Simons på baren. Inde i Simon? På Simons. I var inde på Simons? Ja, en natklub. En natklub? Du er ordentligt flot, mand. Er det ægte hund, du har på? Hun kunne godt lide mig, hende der. Hun var bare træt, fordi hun havde været oppe i Simon. Hvad skal der ske? Hvordan er det at være rødhåret? Hvad er det for et program, vi laver? Danmark ifølge Ibo. Alle kender mig åbenbart ikke, men sådan er det bare. Du må gerne svare på spørgsmålet. Hvordan det føles? Ja. Det føles godt. Er det rigtig aggressivt og sådan noget der? Nej, det er det ikke. I er rigtig glade? Ja, vi er altid glade. Men jeg har hørt, der er rigtig mange af sådan nogle rødhårede, der er rigtig racister, vel da? Vi er ikke racister. De er ikke racister? Jamen, det er ligesom at generalisere, hvis man generaliserer med jer jo. Generator? Generalisere. Generalisere. Hvad betyder det? Og så stiller dem op i grupper. Kan du følge mig? Hvis man siger, at for eksempel alle jer ikke godt lide kebab, så må man sige alle os. Hvorfor siger du, at vi alle sammen godt kan lide kebab? Kan du ikke lide kebab? Kører du den der racisme på mig, eller hvad? Det er det samme, der kører her. Nej, jeg spørger dig, så siger du noget med en generator og noget med grupper, og alle vi godt kan lide kebab, eller hvad? Jeg forstår det ikke, mand. Nej. Du forvirrer mig, Shabab. Jeg håber, du er okay, mand. Det var ikke for at genere dig sådan noget. Nej. Hvad ville du helst have her på Hovedbanegården? Sådan der, en Big Mac eller en Big Black? Det må sgu være det sidste så. En Big Black? Shabab. Nice, mand. Må jeg ikke få din telefonnummer? Ikke rigtigt, nej. Den går sgu ikke. Nico, sluk lige kameraet, for der er ikke nogen piger, der gider give telefonnummer, når du står og filmer, vel? Hvad med, når kameraet er væk? Må jeg så ikke få din telefonnummer? Nej, heller ikke. Hun ville også gerne hende der, men det var godt, du filmer, G, mand. Dig, mand. Jeg har lyst til at fucking give dig ind på hovedet, mand. Mad, mand. Jeg siger de der damer, mand. Må jeg gerne stille dig en spørgsmål? Hvad? Jeg vil bare spørge sådan, er det dig, der har købt din mands briller? Nej, det har jeg selv. Dem har du selv købt. Hold ud, G. Hvad skal jeg spørge dem om? Nej, men det er bare underligt sådan der, for de plejer ikke at give mig bøder, og nu står man sådan der og skal spørge alle mulige mærkelige ting. Og det er det, jeg kender dig fra. Jeg synes også, jeg havde set dig før. Det var der, vi på Slåen, var det ikke? Jo, garanteret. Tak for interviewet, Walter. Ha' en god dag. Hvorfor fuck skal jeg snakke med de der svin, Walter? Hvad vil du helst? En brunet eller blondine? Blondine. Altid blondine. Shababs, ha' en god dag, Walter. Film den der! Op! Hvorfor kan man ikke løbe op og rulletrapper sådan der? Vent lige lidt. Hvad hedder I? Forgæves. Altid dig. Hver gang vi kører ned, pigerne kører op. Hver gang vi kører op, pigerne kører ned. Nico, du er nødt til at være hurtigere. Kan I godt lide oralsex eller analsex? Oralsex. Oralsex. Med mig eller med nogen andre? Andre. Andre? Hvad mener jeg andre? Bob Dylan. Hvad så, min ven? Har I fået tilladelse til at filme herinde?